And the signs
mag die Zahlen. Like ja, das ist ja mein Unterschrift. You have a legal document. Du hast ein legales Dokument. Das geht die Skribisona. Så de ved, at det er helt sikkert, at du har set det. When we preach the gospel, når vi forkynder evangeliet og taler om Jesus, God wants to sign it. Så han skal Gud skrive det under. He wants to make sure that, yes, this is true. Han skal, du skal vide, at det her det er sandt. And these are the signs he's using. Og det her det er den underskrift, han bruger. His word. Han viser, at han er der. In my name they shall cast out devils. I mit navn skal de kaste dæmoner ud. They shall speak in other tongues. De skal tale med nye tunger. They can raise up serpents. De skal kunne tage på slanger. Or drink any deadly thing. Med deres hænder og drikke de dødbringende gift. And they shall lay, så skal de skade dem. They shall lay their hands. Og de skal lægge hænderne på de syge. And they shall be og de skal blive raske. And the Bible said that after the Lord has spoken. Og efter han havde talt, står der Bibelen. He was taken up to heaven. Så han tager op til himlen. And he sat down on the right hand of God. Og satte sig ved Guds højre hånd. Heaven is real. Himlen den er virkelig. And those men de tog og prædikede alle vejen. And the Lord was working with them with the word. Og Herren virkede med og stadfæstede ordet ved de tegn som fulgte med. He strengthened their preaching through signs and wonders. Han opmuntrede og styrkede deres det de sagde ved at vise stadfæstede eller stod det fast med tegn og under og mirakler. Those healings we experience. De helbredelser vi oplever. Is a sign. Det er ligesom en underskrift. Like det er som en underskrift. God is saying, I was the one. Gud han siger, jeg var den der gjorde det. I said that. Jeg sagde det. Halleluja. Halleluja. Someone's heart is being healed now. Der er nogen der bliver helbredt i hjertet. Nogen der har problemer med hjertet. Is anybody here who has problems with hjertet? Er nogen der har problemer med hjertet her? Så vil jeg gerne bede for jer. If there's someone with the heart. Hvis der er nogen der har noget med hjertet. The Lord is healing that. Så helbreder Herren det nu. You might not be here, but han er måske ikke, men det kan vi have ved at opleve det. Der er også noget i albuerne, i begge sider, i albuerne. Han spreder sig til albuerne. Vi giver ham alle ære. I Jesu navn. Kan vi bare tænde det lige op lige nu? Holy Spirit, we
Thank you.
Thank you.